Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Crio. Her fandt en rigtig lækker italiensk sko, lavet i skind i en rigtig fed gul farve. Med garanti sætter man lige pift til sit hverdagstøj, for det her det er sådan en sko, man kan holde ud at have på hele dagen. Skind indvendig, skind udvendig. Bløde gummisåler nedunder, som er dejligt fleksible. Der er lavet nogle flotte udskæringer herude i snuden, og så er der en lille slis her, så den ikke kommer til at stramme her i udringen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.